Torstensson. Jeg sparker på mål, Torstensson. Opfølging gift links. Og igen sådan et mål fra Klodshøj, der er skramlet ind over stregen. Så det her mål, det kommer ind under kategorien halvheldige scoringer. Men det opstår jo på grund af den opportunisme, der er i AGF-spil. Ej, hvor har AGF reageret fornemt på deres føring. Højholdt, skidt berøring, gift links. Bror Blume. Og her var Torstensson! Der er offside, flaget været, målet står ikke. Lad os lige se den igen. Ja, for hvis du vurderer, at det er det øjeblik, så er han jo offside. Han siger mål, 2-0 til AGF. VAR spiller med, og går David Nielsen og AGF's vej. 3 AGF'er i straffesparksfeltet, Patrick Olsen. Ja, det er en god bold for Olsen! 3-0 til AGF! Styret ind af Jon Torstensson. Kommer afleveringen her efter samspil med Links og Dix. Og så Torstensson ved den forreste, så er det straffesparksfeltet, en svær vinkel at sparke den ind fra.